Fra alle os til alle jer, alle de bedste danske Disney-sange, From all of yous, from us of yous, to all of you, og der er 8 sange til, og der er 8 sange på. 2. Der er ingen bånd, der binder mig med Alexander Glæsel. 10. Hvem vil ikke gerne være kat med Søren Pilmark, Otto Brandenborg og Nasja Marie Axel. 16. Det er rent og skær nødvendige med Carl Ottesen. 21. Bella Notte med Bobo Moreno, Titoneskoret og Dario Camporotto. 1. Hvem er bange for den store stykke uld med Chorus. 6. Super Colo Fantastic Super Colo Fantastic Pilatissofisk med Louise Fribo og Lars Bom og albumme. 1. Hakuna Matata med Lars Tisgaard, Henrik Kofod, Per Hjorte og Andreas Hvid. Og 21. Når du ser i stjerneskud med Bjørn Tidemand.